er det, at nu skal du, hvor langt er du til det der? Hak. Godt nok. Så bremser du vognen så. Der er noget med hjelm og kraner og sådan noget. Så jeg tror lige, vi tager ja. Så. Jeg tror, vi står så bedst. Nu må hjælpe. Okay. Nu løfter jeg den fri af den her så. Ja. Jeg har bremsen nu her. Jeps. Fordi så ryger den lidt fremad, fordi så vil den være skrå, men den hænger jo i kranen, så den begrænser, hvor langt den kan ryge. Og det står fint på den klods der, ikke også? Er det, det er for sent nu. Jeg tænker på bremsen. Nå ja, det må du gerne. Ja. Jeg kan nok. Den kører lidt, det var godt.